hedder Frederik, og jeg spiller Kim i den her film. Ja, jeg hedder Sofus, og jeg spiller Alexander i den her film. Det her det er vi taget for, så det ligner, der er mørkt, fordi det skal det være i film. Ja. Spider-Man. Han der. Han får til chok af. Det er en papmand, som er chefen. Som er i filmen, som er chef for den her butik. Den her butik. Og det her kamera, det sætter vi på i filmen, som der hedder Thea. Og så kan vi finde ud af, hvad hun laver. Altså, Alexander han kan godt lide alle de der små seje ting, og Tim han går efter de kedelige store ting, som kan bruges. Og vores pandelygter. Vores pandelygter, ja, det er rigtigt. Tim har sådan en stor klodsring, og jeg har sådan en smart Revy en her. 66, tredje gang. Det her kamera, det sætter vi op på skolen. Det er sådan her kamera. Sådan her. Det er det, vi sætter op, ja. Det er det, vi sætter op på skolen. Ja, og det er sådan nogle små nogle, som sådan der. Den hedder Zoomerne, fordi vi har stjålet de der kameraer for Tims mors butik. Den har vi stjålet, og så filmer vi alle dem. Jo. Vi zoomer også ind på folks liv. Vi finder alt ud af alt muligt, så I kan se.